Hej hej, Christina. I dag er det nummer 30 dag. Alana? Not flower. The vegetable, yes. Vegetable is big. It's very big. Yes. And today is number 13. 30. Det er 30. dag i dag. Hang up. Ja, og vi har nogle ovenpå også. Det her, det er den nederste hylde. Prøv lige at se den nederste hylde. Det er bare flotte. De er flotte. Put dig meget flotte. Ja, hvor mange er der? Hvor mange? Nap. En. Kom så. 11. Milad, jo, ja, løg. Lad jo, sikker. Okay, så er mig. Og køl, bare og køl. It's green. Yeah, it's very, very flot. Så har vi den nederste hylde. Oh, ja. Prøv lige at se, det der er den nederste hylde. It's big. Ja, nu skal vi jo snart have nogle nye sået, fordi dem her, de er ved at være klar snart til at blive plukket og spist. Wow, Suai. De er flot, hva? De er flot. De er flotte, hva, Stina? Er der vand? Er der vand derinde i? Må vi se noget? Kort ud, Maja. Hallo, Stina, you know, where are you? Hvor er du? Er du der? Og en ny gang vand er der kommet i, en 20 liters portion er der kommet i. Hold øje med vandet hele tiden. Og det er godt, der er meget vand hele tiden, så bliver det ikke så varmt. Det er vigtigt, at du ikke får så varmt vand. Der er en der er gået ud. Der er fire kopper. Der er fire kopper, der er gået ud, og det er jo ikke ret meget i forhold til alle de her vegetables, der er her. For det meste, der giver de og bliver pæne, som det her. Og det er endda det dårligste tidspunkt på året lige nu her, om sommeren, da de sådan set næsten for varme. Men det kører fint, det har vi været heldige med. Og så siger vi... Så siger vi til alle sammen, subscribe. Godt like. Godt share. Bye bye. Sina, bye bye. Hurt jeg. Ja, når du ser den her video her, så husk at subscribe. Subscribe og like og share. Bye bye. Nå, så er det. Bye bye. Bye bye.